Goddag folkens, jeg vil lige prøve at lave en lille video med Grand Theft Auto V. Det vil sige Grand Theft Auto 5. Og vi er lige i gang med en lille ekstra mission. Jeg prøver så godt jeg nu kan at få løst missionen. Jeg er pretty noob, så jeg skal ikke til at det som jeg gør. Ja. Hvis jeg gør noget forkert, så er det bare fordi jeg gør noget forkert. Sådan er det. Fuck det. Men i hvert fald, Michael Rasmussen sørger for at fortælle jeres venner, at de skal abonnere. Jeg lægger Grand Theft Auto V-video ud og FIFA 13 og sådan lidt. Nogle gange spiller jeg også med min ven Mathias Emil, som også har sin kanal, Mathias Emil Eholm. Og det er Mathias med H. Så ja, I skal helst bare abonnere på hans kanal. Det vil han være meget taknemmelig for. Så ja. Og læg mærke til, at det er ikke en rigtig mission, det er bare sådan en lille ekstra mission. Jeg gør det bare for sjov skyld. Se hvad der kommer ud af det. Skal jo have tjent nogle penge ind jo. Så godt se bilen er ved at være temmelig ødelagt. Sådan er det jo. Der er ikke nok at være. Fuck det. Så må vi så håbe, at det bliver godt jo. Det er jo også min første video, så ses i hvert fald på et eller andet tidspunkt.